alle sammen. I dag der vil jeg simpelthen fortælle jer 10 ting, I ikke skal sige til en politimand. Fordi så tror jeg, I rører med på stationen. Hvad? Sig mig lige en gang. Er du gravid, eller er du bare fed? Jeg troede, at politiet de skulle være i god form og veltrænet. Hvis en civil kunne give en politimand en bøde, så havde du fået en bøde for at se dum ud. Nej, et flot politimandskostyme. Er det et, du har købt i en kostymebutik? Politimand eller ej? Du er stadig et kvaj. Fik du dårlige karakterer, siden du valgte at blive politimand? Har du lyst til at købe noget hash? Føler du dig sej, når det er, du går rundt med en pistol? Hey, vi skal bruge en chauffør til vores bankrøveri. Hvad siger du til jobbet? Du er grunden til, at jeg ikke frygter politiet. Tusind tak, fordi du så med. Du må meget gerne huske at like, abonnere og kommentere videoen. Og så vil jeg blive utrolig glad. Hvad fanden laver du? Du skal sgu da ikke tænke om likes og subscribers.